meget beriget by med kulturarv, og folk bor i mange gamle bygninger. Det har en rigtig fantastisk kerne, den her historiske bydel. Byens historiske bygninger har jo deres egen historie, og så har det jo også en enorm lang historie tilbage fra alle mulige, der har kommet sejlende hertil, og som har taget ophold i byen. Hej Helsingørborg, velkommen til byens lys og skygge. Hej. Her. Det lys er titlen på et lysprojekt her i Helsingør, hvor vi har en rute, hvor vi har været inde og undersøge nogle gårde og nogle facader og nogle bygninger med lys og skygge og farve. Og på den måde at undersøge nogle rum i byen, som folk måske har et andet forhold til i det daglige, og pludselig måske får et andet blik på i kraft af belysningen. Min kæphest er den her. Lad os ret lyse derhen, hvor der er brug for det, og lad os ret lyse derhen, hvor det er med i den historie, som foregår i en by, og den virksomhed eller den adfærd, der er i byen, og den orientering af særlige facader og særlige rum i byen, skaber jo så på en måde en iscenesættelse af den oplevelse, man så har i sin by. Således er det ikke bare en diffust eller spredt oplevelse, men det bliver mere fokuseret og rettet på de ting, som dels peger bagud, men også kunne pege fremad. Og der synes jeg, at også lige skal gå ind og kigge. Jeg skal bare ikke derind, fordi det spøger, og det er ikke så meget for. Spøger? Fedt. Jesper har haft en enorm opgave sammen med kommunen og ligesom åbne de døre ind til nogle samarbejdspartnere, der måske ikke er så vant til at arbejde med den her slags projekter. Så det har været en meget smuk ting at opleve. Der blev faktisk brændt 80 hekse af her i Helsingør. 80 hekse! For mig at se er sådan et projekt som det her med til at skabe en opmærksomhed på, at hvis man har en vilje eller en tanke på, hvordan man bruger belysningen i det offentlige rum, så kan man faktisk dels skabe en bedre by, som viser sig selv fra sin bedste side, og samtidig også skabe en øget trivsel for dem, der er der. Og når man så ovenikøbet også kan spare energien ved at rette lyset derhen, hvor der er brug for det, så synes jeg faktisk, der er en pointe i, at mange andre byer også sætter sig ned og siger, jamen, hvad vil vi med belysningen? Fordi den kan faktisk meget i dag med den nye teknik for altså, små midler og faktisk også spare på regningen.